teknologi skal vi snakke om klassens indeklima. Jeres koncentration er styret af klassens klima og støjniveau. Jeg lagde en decibelmåler ud i går, og resultatet er rystende. I en normal time larmer I mellem 64 og 79 decibel. Det er sådan set lige så meget som en lastbil. Det skal der simpelthen gøres noget ved. Klassens temperatur har også noget med jeres indlæringsevne at gøre. På en normal dag ligger temperaturen i gennemsnit på 25 grader. Des højere temperaturskifte, des sværere bliver det at undervise og lære. Vi skal alle prøve at gøre en indsats for at bibeholde en stabil og behagelig temperatur. Hvis I slår op på side 13 i bogen, kan I se jeres lektier til i morgen. Så I skal gå sammen med jeres teater og skrive alt ned. Simon, vil du gå åbne vinduet?